Halløjsa! Så er idioten og kraftedet med igen. Ja, det er han nemlig. Han er nemlig her. Idioten er lige nøjagtig her. Ja, og det har været rigtig lang tid undervejs. Og som er, som mange af jer ser nok at til. Det er, jeg kan sige. Unboxing! Vi skal have en unboxing! Ja. Jeg har fået sådan en lille pose her. Ja. Yeah. Kan vi hvad det er den? Lad os prøve at se efter her. Prøv at se her. Ja. Yeah. Og inden jeg begynder at åbne op, så kan jeg ses på twitch.tv skråstrejs og twitch.tv skråstrejs Sådan der. Nemlig ja. Lad os da prøve at se. Lad os lige prøve at se en gang her. Det er et, uh, en fin pose her. Ja, yeah. kan vi vide, hvad der er i den? Lad os lige prøve at åbne op og se. Ja, yeah, Luke er også meget, meget, meget spændt på at se, hvad det er. Nå, ikke. Han renser sin vej. Det jo altså. Jeg skal prøver at se en gang. Der er i posen. Der var der flere poser. Hey. Bare der. Så var den væk. Hele tre poser. så lige se. Der er faktisk fire poser. Yay! Yeah! Og så prøver den her on posing. Ja. Yeah! Så er det en første her. Bare den op. Tænk så hvis nu har sendt den i en pose. prøv at se, hvor meget plastik man kunne have fået ude. Bare se en gang. der har vi det. En t-shirt. Nej, hvor er den flot, var. Øh, det er fra Timo af. Timo, det er sådan noget, jeg minder lidt om Wish. Faktisk er så også noget nær det samme, men, Det er rigtig fint, det er en DJ der, en anden art. Det er art. Derfor, det er jo også, kan jeg også selv for at være DJ. Det er en masse herlig musik på Slacker DJ inde på Twitch. Ja. Jo, og inde på min gaming kanal, der er her, jeg lidt. Men det er ikke så meget, som jeg havde håbet på i sidste års tid eller to. Men det skal nok komme noget mere nu her fremadrettet. Ja, jeg skal nok forsøge på at skabe noget content der. Håber, I kan lide det håber også, at I kommer ind op og, støtter op omkring mit uh, tiltag ind på Slanger fra DK ind på Twitch. Jeg har virkelig brug for nogen at spille RP med ind på, uh, på Gardo. Så er det lige t-shirt nummer 2. Ja. Rigtig markante farver. er det mange bare, der står, stået, have a nice day? Det har været fint. Okay. Den er også fint alligevel, hvis man ikke står, have a nice day. Du kan. Jeg ja, er ja, bare fordi jeg vender om, så jeg ja, så tror du ikke, at jeg kan se, hva? Nå, ja, dig kommer tilbage efter. Ja, du har dårlig samvittighed, så bør man ned. Nemlig, ja. Så til uh, t-shirt nummer 3. Ja, så se en gang. Og se, hvor fint afrigen. Ja, det kan noget, og det er jo så mange farver, så jeg siger, PANG! Nemlig, ja. Bagud til, der er den lige så farverig Ja. Rigtig lækker trøje, hva? Det må være den øh, rigtig gamer gamertrøje, eller noget. Skriv i kommentarfeltet, hvad for en, som I bedst kan lide. Hvad for en, der er flottest af dem, jeg lige har vist. Der var bare smid en emote. Bare smid et andet kommentar, så vil jeg være glad. Og så har vi så den sidste t-shirt. Det er så nummer 4. Bare se, hvor fint det er. Godt med markante farver. Det kan noget, det der. Masser af farver, det kan vi godt lide. Ikke også chat. Åh nej, det er ikke live, så det er ikke chat. Ikke også folkens. Æh. så det var alt, hvad jeg havde på programmet. Jeg håber ikke, kommer til at tage lige så lang tid til det næste unboxing. Ja, det kan godt være, at det sker lidt tidligere nu. Så, ja, men øh, tak med programmet som altid. Husk at like videoen, og hvis I har lyst til det, så subscribe til mig, så giver jeg mig rigtig glad. Del videoen, det gør mig endnu mere glad, for at få nogle flere likes som muligt. Det er for at rykke videoen opad i systemet, så, så hvis jeg får så mange likes som muligt, så hjælper I mig også samtidig. Samtidig med, at det koster gratis. Som altid, Happy Swimming! Ciao!